Læg godt mærke til de fine akvareller her bag ved mig. Det drejer sig om tips til, hvordan får man en god alderdom. Og vi skal møde aldringsforsker Marianne Skrold, som var med til at udvikle det, der hedder geriatri, altså læren om, hvordan man bliver gammel og ældre sygdomme. Nu fylder Marianne Skrold selv 82, og vi skal tale med hende om, hvordan bliver man ældre, og hvad er det for nogle skavanker, der kan komme med, og hvad for nogle tips har hun selv til en god alderdom. Marianne, tillykke med din 82-års fødselsdag i morgen. Ja, tak. Jeg er jo bare i begyndelsen af 80'erne. Ja, og det er jo ingen alder, vel? Eller hvordan er det at blive ældre, når man er professor i ældresygdomme? Ja, for det første vil jeg sige, at jeg er gammel. Ordet gammel betyder at have overlevet mange vintre. Og jeg har, det drejer sig om både krigsvintre og nu de der grønne klimavintre. Og der er mange. Og jeg har jo været godt forberedt på det, fordi jeg er uddannet som geriater, altså jeg har specialiseret mig i ældre sygdomme, og jeg har også specielt forsket i måden, man bliver gammel på, aldringsprocessen, og nogle faktorer, der kan have betydning for en vellykket alderdom. Og så skulle det jo være ret lige til at følge mine egne råd. Men det er anderledes at råde andre og fortælle, at med alderen går tingene nok langsommere, og at du kan gøre de samme ting, men du må være forberedt på at føle dig mere træt. Fordi nu er jeg så langsom, og nu bliver jeg træt. Og så har man en, altså når der er nu noget, man gerne vil gøre, eller der skal nås, så vil man gerne. Der var en børnebog i min barndom, en pigebog, hvor moren sagde, stram jer an, piger, ellers går det galt. Og det synes jeg egentlig har været udmærket råd, sådan tilværelsen igennem. Men nu dur det ikke. Når du bliver træt, eller det går langsomt, når det går langsomt, så kan du ikke stramme dig an og gøre tingene hurtigere. Altså det kan være, at du falder, eller altså jeg kan høre om morgenen, når jeg går ud på badeværelset, så kan jeg hen ad gangen høre min anden skridt, og jeg tænker, der går min far. Men jeg kan ikke gøre tingene hurtigere. Og det, jeg så må, det er i højere grad at udvælge, hvad jeg virkelig vil nå, og sørge for at blive ved med at kunne de ting, altså kunne gå op på anden sal, eller nå gulvet, når jeg har tabt noget, eller simple ting, altså blive ved at kunne det. Og så skal jeg kunne planlægge, fordi nogle store mundfulde af opgaver, det bliver nødt til at blive delt op i mindre nemme portioner. Så det er, jeg synes, at man med alderen skal have et ret stort organisatorisk talent. Og hvad gør du for at holde dig sund og rask? Ja, så jeg vil godt lige blive lidt ved, hvorfor man bliver langsommere, hvorfor man bliver mere træt. Hvorfor det er, at det netop er altså det uomgængelige ved gerontologien. Og bagefter vil jeg så fortælle om, hvad jeg gør for dog at rokke lidt ved det. Fordi vi er jo individuelt forskellige. Og selvfølgelig nogen med svære sygdomme, eller nogen, der har levet et hårdt liv, de når hurtigere grænsen for, hvad de kan klare. Og det vil sige, at hvis man følger gerontologernes råd
om sundhedsfremme og sygdomsforebyggelse, så kan man måske forsinke udviklingen. Men hvornår er det kommet, det med at blive langsommere for dig? Ja, jeg synes 80'erne er, altså 80 år. Så kom også coronaen, ikke at det var en kompliceret coronasygdom, jeg havde, men hvor unge mennesker kan komme over det en uges tid efter, så var det mindst 4 uger for mig, og måske hele foråret bagefter i virkeligheden, før jeg for alvor havde kræfterne og var med selv igen. Så sådan en infektion tager meget på gamle folk. Og det er jo det der, at så kan vi tage den side af alderen, af aldringen. Der er nogle overordnede styringsmekanismer, som bliver sværere at få til at fungere, når man bliver gammel. Altså det er noget med, at de bliver mere upræcise i at opdage, at der er noget galt, og de er langsommere i at rette op på det og sådan noget. Og det gælder for eksempel væskebalance. Så vi skal pligtdrikke. Og hvad vil det fordi sige? Fordi vi føler ikke tørst, og så bliver vi jo nødt til alligevel at drikke 1,5 liter i døgnet, fordi det er nok det, der skal til. Og det skal vi også, fordi vi har med alderen ikke så meget nyrekapacitet, så nyren kan ikke koncentrere urinen så meget mere. Så det er en god idé at drikke de der 1,5 liter i døgnet. Og temperaturregulation er vi dårlige til, og det mærker vi jo især i de her klimatider, ikke? Med den stærke hede og så stadig kulden om vinteren. Og der var en vinter, hvor jeg virkelig prøvede at skrue ned til 19 grader, og jeg blev fuldstændig deprimeret af det. Altså. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke leve i rum, hvor der er 19 grader. Eller kunne jeg, men så er jeg altså så meget luksusmenneske, så jeg kan lade være, ikke? Og så er der altså infektionerne, som tager meget, meget længere tid at komme over. Så det er ligesom det overordnede. Men så er der det, at hver enkelt organsystem for sig, der er vi jo vokset op. Det er DNA, der styrer det hele. Det er genet, der styrer vores opvækst, udvikling og aldringen til døden. Og der kan ske fejl og forandringer i de der gener, men dem er vi egentlig gode til i hver enkelt celle at få repareret. Der kan ske fejl også altså grundet omgivelserne og vores livsstil og vores arbejdsbelastninger og hvad vi udsættes for. Men vi er meget gode til at reparere det. Men med tiden er der alligevel noget, der ikke bliver repareret. Og så derfor lever vi jo ikke evigt altså. Og det vil sige, at fra vi er 20-30 år på vores højeste og har en forfærdelig masse reserver i alle organer, så går det sådan tilbage med 1% om året sådan i gennemsnit. Og der er bare det, at det vi skal kunne, det der kræves af os i den daglige tilværelse, det bliver jo ikke tilsvarende mindre. Altså for eksempel det at gå op ad en trappe, have udholdenhed til at, altså kondi til at komme op ad en trappe. Da jeg var 40 år, der var mit kondital måske omkring 40. Men, og det den arbejdskraft, der skal til, man kan måle det på en kondicykel i watt, ikke? Altså i arbejdsevnen, den var måske så 20. Og det vil sige, at jeg skulle kun bruge halvdelen af, hvad jeg sådan kunne. Det var jo peanuts. Men nu er mit kondital under 20, men at gå op ad trappen kræver jo stadig 20 i rundtal. Og samtidig mere. Og så må man låne, eller så må man stå stille og holde pauser og puste.
Og hvis man har lånt rigtig meget, gået en rigtig lang tur eller deltaget i noget meget krævende, så må man ligge brak næste dag. Og det synes jeg egentlig godt, jeg vil fortælle nogle andre 80-årige, at det har jeg altså lov til. Det er acceptabelt. Ja, fordi det kræver stadig noget af ren seng, at altså klare, hvad der er i et hus, og som jo mange almindelige kvinder som mig sætter en ære i at gøre. Ja, og det der så et andet eksempel, det er så muskelstyrken, som jo altså også bliver større under opvæksten, og så har man toppen, og så går det tilbage med 1% om året. Men den kraft, der skal til at rejse sig fra en stol, det er kraften her i lårmusklerne, der skal lige meget til. Og hvis du kommer ned under den grænse der, så kan du ikke. Så må du bruge armlændene, hvis du er heldig at have det. Men hvis du så bliver indlagt på et sygehus og mister 10% af musklerne i løbet af en uge, det svarer til det, du taber på 10 år, altså fra 70 til 80 år. Ikke? Det mister du i den første uge. Så kan det jo blive en stor overraskelse at blive kørt hjem efter den udmærkede i øvrige operation, og så opdager, at du ikke kan rejse dig op. Så er man hjælpeløs. Og hvad med det sociale, når vi bliver ældre? Har du nogle gode tips til, hvordan man plejer sine relationer? Jeg vil sige, at det er jo meget nemmere, hvis man har gjort det altid. Og derfor så skal der rækkes mere ud imod mennesker, som har haft svært ved det før i tiden, men hvor det bliver et problem, når man bliver gammel. Og heldigvis så er det jo sådan, at eller rettere, man kan godt forestille sig, at mennesker, som bliver pensionerede og har haft det som arbejdet som livsindhold, og i øvrigt ikke har haft så stor omgangskreds og så videre, efter pensionering og måske med sygdom oven i, og, som hindrer i andre ting, kan miste troen på, eller i hvert fald kan miste livsmodet. Og der må man sige, at der kan vi i omgivelserne i virkeligheden gøre meget. Også de offentlige, altså offentlige hjælpere, altså en god læge, det offentlige sundhedssystem i det hele taget. Og så de nærmeste, der kan komme med det, der er opmuntrende. I bogen der er der jo også et kapitel om sexlivet. Altså, hvordan kan man vedligeholde et sexliv, når man bliver gammel? Ja, jeg ved ikke, hvordan det er, når man bliver 90, men når man er 80, så kan man godt. og der må jeg så sige, at det kræver hjælpemidler, som Viagra og hormoner, altså stikpiller og sådan noget. Og når man har det, men jeg tror nok, man måske lettere kan blive sådan. Altså, det kan ikke nytte noget, at man ved, at der kommer nogen klokken 3. Altså, jeg skal ikke forstyrres. Så, ja. Så der kommer det med planlægning ind igen? Der kommer planlægning. Ja, der er også planlægning i det. Ja. men det kan jo virke som om, at der er nogen, der er ensomme, når de bliver ældre, fordi de måske ikke. Altså, der er også folk, der mister ægtefællen og lever alene. Ja. Og så lever vi jo i sådan et samfund, hvor man ikke sådan nødvendigvis banker uanmeldt på døren, eller at man er nødt til sådan at organisere det i nogle foreninger, eller komme i nogle klubber nogle steder. Ja, og der må jeg jo være. Jeg må undskylde, at jeg har ikke lavet frivilligt arbejde i alle de her gode år, jeg har haft efter pensioneringen. Jeg har haft de her 13 børnebørn, og dem har jeg taget mig af. Men jeg har ikke gjort noget frivilligt arbejde. Og derfor ved jeg så heller ikke så meget om, hvad der skal til. Men jeg kunne se, at min datter begyndte sidste år på, eller forrige år, på at lave samtalesalonger. Og det har hun arrangeret. Det foregår også her i Roskilde. Det kommer det også til her til foråret. Og det er altså en særlig form at være sammen på.
hvor det er organiseret af egentlig vildt fremmede mennesker, kommer ind ad dørene, og der er et givet emne. Det kan være, det var lige i starten, der var det for eksempel MeToo, eller klimaet, eller et eller andet godt emne, og man kan få lidt nogle madder og sådan noget, og så kan man, sidder man jo ved siden af nogle helt nye mennesker, og så får man bare et lille bitte oplæg og går i nogle grupper og svarer på nogle spørgsmål og diskuterer det og bliver blandet på ny og bringer sine idéer videre til den der nye gruppe. Og til sidst er der egentlig dannet, at vi kommer meget, meget langt inden for det her emne. Og de der, normalt ville jeg ikke sige sådan meget af mine inderste meninger til nogle fremmede mennesker, jeg ikke har set før. Men når der er gået 2 timer, så kender vi hinanden rigtig godt og har haft det sjovt og er altså hjernemæssigt blevet sådan lidt udviklet. Og når de sammen så kommer til nogle flere samtalesalonger, så kan man jo så vide, at dem der kan man snakke med over tværs. Men det kunne jeg så, og det står i lokalavisen, og jeg ville sådan ønske, at folk bare ville gribe det og dukke op. Der er også nogen, der dukker op i en normalt 30 stykker, men der kunne godt være flere. Og det foregår i byens hus? Det er herovre, op på torvet, ja. Ja. Men Marianne, det er jo også noget med, at hvis du ikke har et netværk, når du bliver ældre, og det der med at få nye venner i en sen alder, kan det ikke være en svær øvelse? Jo, jeg vil sige, at selvom jeg har haft nemt ved det før i tiden, så bliver jeg rigtig glad, for når det så sker, at jeg får en ny ven i min høje alder. Og nu er det måske længere tid siden, men jeg har 3 døtre, så har jeg jo fået deres svigerforældre. Ja, altså selvfølgelig også min datters. Men altså 4 børn og tilsvarende 4 forældre. Altså også min søns, ikke? Altså, ja, altså 4 svigerforældre, og jeg synes, at de er blevet mine gode venner. Og ja, så har vi fået nye naboer i huset. Så der kommer nye også i en højere alder. Og hvad hvis man nu ikke har så meget familie? Kan man så ikke også komme til at føle sig ensom som ældre? Jo, det vil jeg tro. Men der, altså det, jeg selv har været involveret i den tid, jeg var gerontolog, geriater, der var der jo det, at der er meget forskel på at have, altså om man har kontakter, og har mange kontakter, eller altså også indholdet i dem. Og der var, når man har spurgt folk, så var det i mange, mange år, gentog det sig, at der var 10% af unge mennesker, altså i 20'erne, der sagde, at de var ensomme, følte sig ensomme. Altså, det kunne være med flere kontakter eller få kontakter. Og der var 10% af gamle mennesker, der sagde det og følte det. Men de gamle mennesker var mere indstillet på, at sådan må det jo være, fordi jeg har jo levet et liv med indhold og altså har måske haft ægtefælle og børn og et spændende arbejdsliv og alt muligt. Hvorimod det er forfærdeligt svært for unge, som ikke tror på, at de kan opnå det. Og nu tror jeg næsten, at balancen er ændret, så der er flere unge i den der situation, der føler sig ensomme og frygter på grund af sig. Altså, og det kan jeg kun læse om i aviserne, det er ikke noget, jeg ved om. Men hvad betyder det for vores aldring? Altså, hvor meget betyder det sociale og det følelsesmæssige
For det kan jo godt være, at man har et liv, hvor man er rask og ikke har de store skavanker. Men hvad betyder det sociale? Jamen, det er de her faktorer, der er betydningen for en vellykket alderdom. Der er jo selvfølgelig at undgå sygdom, og i hvert fald, hvis man får sygdom, så sørge for, at den er diagnostiseret og velbehandlet. Og det kan vi ved at opsøge vores familielæger, så længe der er nogen i det her land. Og så skal man, og vi har været inde på det, så skal man holde sin funktionsevne ved lige. Det vil sige, at man skal, hvis man gerne vil kunne rejse sig op fra en stol, så skal man øve sig i at rejse sig op fra en stol. Og hvis man gerne vil gå til anden sal, så skal man gå til anden sal hver dag. Og så. Og balancen og det. Og så skal man, altså holde vitaliteten oppe. Og det er ved at altså gøre noget for de kontakter, man har. Altså, man får det jo heller ikke, med mindre man øser ud. Jeg har lige skrevet 100 julebrev, det gør jeg hvert jul. 100 julebrev? Og så får jeg, ja, nu er det jo mails, nu er der jo ikke noget med frimærker på mere. Og så får jeg nogle rigtig dejlige svar, hvor jeg kan se, hvad der er svært og hvad der er godt, og så kan man jo lige nå at svare tilbage igen og sådan. Så jeg synes i og for sig, altså jeg er ikke en god rådgiver vedrørende ensomhed, men jeg synes, man skulle skrive flere breve. Man kan jo i hvert fald starte med at gøre det, og så se om det... Der var sådan en brevkunst i gamle dage, ikke? Altså også i evnen til at formulere sig, og jeg tror også til at trøste og så videre den vej. Og med et brev, der kan man jo læse det flere gange. Og jeg ved, at der er jo mange i min alder, der... Altså det er en vældig anstrengelse at skulle op i tøjet og have fat i stokken og op til stationen og afsted og mødes og sådan. Men, og så har man jo telefonen, og det er godt, men så er der måske hørelser og sådan noget. Jeg synes, det der med at... være altså sammen på mail eller messenger eller en tilsvarende, altså skrive sammen, det er rigtig godt. Marianne, hvad giver dig sådan appetit på livet og nydelse? Kan du nævne sådan nogle aktiviteter, som du sætter altså, særlig pris på? Der er jo det med familien, de fylder så utrolig meget, ikke? Og vi har fællesspisning hver 14. dag og skiftes til at lave mad der, og det gør jeg selvfølgelig også. Og jeg kan mærke, at når jeg har hørt fra dem og set, hvordan det går dem og alt sådan noget, så betyder det mig. Og jeg skrev i sin tid en bog om de her mennesker, jeg har fulgt i Glostrup, og det der med børnene betød så meget. Men så kan jeg jo også, altså noget af det, jeg har holdt ved, altså så vores dagligdag, altså min mand og jeg... går og passer hver sit. Altså, vi har sådan forskellige pligter. Og så mødes vi til, sidder længe ved morgenmad og læser aviser, mødes til formiddagskaffen, mødes til en god frokost, mødes efter middagssøvnen til kaffen, mødes til middag. Så de der måltider, de bliver vigtige og hyggelige og mundre. Er der noget med, at jeres forhold det begyndte med akvarelmaling? Nej, det begyndte med musik, så der tager du helt fejl. Nej, det er også kommet til en artikel i Information en gang. Altså, min mand døde, da jeg var 85, og det vil sige, at der 15 år senere, der skulle jeg tage stilling til, om jeg ville være alene, når jeg blev gammel, og bestemme det hele selv. Eller jamen, jeg godt kunne tænke mig. Var du ikke 50, da du blev... 43. Jeg var 43, da jeg blev 45. Ja. Så. Og ja. Så kan man jo godt på et tidspunkt lige skulle beslutte, om man så gerne vil bestemme det hele selv, eller om man gerne vil være gammel sammen med nogen. Og så skrev... Dengang, der var man ikke på Tinder eller sådan noget, så jeg skrev til Information om lørdagen. Havde de kontaktannoncer. Og så skrev jeg, at jeg kunne spille klaver, og om der var nogen, der kunne spille cello til. Og der var et svar.
af en, som kunne spille cello. Og så gav vi os til at øve os. Det gik meget godt. Men så en forårsdag, så tog vi cyklerne og kørte ud på Amager Fælled, og så havde min kommende ægtefælle der taget akvarelfarver med. Og jeg havde ikke malet i mange år. Jeg havde altså rigtig meget i min barndom og sådan noget, men det med børn og karriere og alt det der, så havde jeg ikke rigtig malet ret meget. Og så var det så vidunderligt at sidde der i det april forår og male sammen. Så begyndte det. Og så har vi spillet sammen og malet sammen siden. Og det, jeg tror, at det er vigtigt for ens alderdom at vælge nogle interesser ud, som man gerne vil holde ved lige. Udvælge og sørge for, at man måske nok taber lidt højde, men ikke så meget, så man får tvivl over det. Så det der med at spille klaver, jeg går stadigvæk til undervisning. Og så min mand og jeg, især i ferier, maler vi akvarel. Og de nyeste akvareller, der hænger i køkkenet? De hænger på væggen, ja. Hvor, de kommer de op, fra? Og så kommer de gamle ned, ikke? Hvor er de nyeste akvareller? De nyeste akvareller er fra Nakskov Fjord, fordi fra coronaen og frem, der har vi lavet øhop om sommeren. Og det er jo dejligt med de danske øer, de er sådan nogle gode motiver til akvarelmaling. Der er blåt vand og grønne enge og træer og skyer og ja. Marianne, har du planer om, at du skal blive 100? Nej, det har jeg egentlig overhovedet ikke. Jeg må så sige, det har jeg ikke taget stilling til. Jeg heller ikke har haft lyst til det, at tage stilling til det. Men da jeg blev 80, skrev jeg til mine børn, at nu kunne de sådan nogenlunde regne med at have mig 10 år mere, for det er jo statistikken nu om dagen. Altså sådan var det ikke, da jeg var ung, at man kunne forvente at blive så gammel. Men når man først har undgået nogle ubehagelige sygdomme og så videre, og har opnået 80 alder, så vil halvdelen af os blive 90. Så det kunne da godt være, at jeg bliver 90. Man kan spørge sig selv, om det overhovedet er attraktivt at leve et langt liv. Og Marianne Skrold, der jo er ekspert i ældresygdomme og har forsket i alderdommen, og de sygdomme, der følger med, hun udtrykker det sådan, at der er altså nogle begrænsninger, og det har hun selv kunnet mærke, særligt efter hun er blevet 82. Og noget af det, hun døjer med, det er slidgigt. Det betyder, at hun ikke kan spille hurtigt på klaveret, men til gengæld er det god træning for fingermotorikken. Og samtidig giver det at spille musik også noget livskvalitet. Og der kan være andre ulemper ved at blive ældre. For eksempel når hun tager ud og maler i naturen sammen med sin mand. Det er noget, de har gjort i 20 år. Og en stor glæde, de har sammen. Men det er jo ikke nemt, når man i en alder af 82 sætter sig på en umage skammel ude i naturen og skal sidde der og male i timevis. Men det er jo altså et vilkår, der følger med det at blive gammel.